Halløj, og velkommen til. Jeg er simpelthen kommet i level 100. Jeg er faktisk kommet i level 105, fordi jeg ikke kiggede spil i går, så jeg var lige i Creative, bare stod AFK, mens jeg lavede noget andet. Men vi skal lige have claimet det sidste. Jeg kommer til at bruge normal Spider-Man, fordi jeg synes, den er federe end den der, den er. Så den er sikkert også meget nice. Meget clean måske, men jeg kan bedre lide original Spider-Man. Så den rocker vi, og selvom den princippet ikke er level... level... 100. Skal se. Og så kan jeg faktisk også claim noget af det her. Og så skal jeg følge claim det her først. Der claimer vi en af, tror jeg. Hun er sikkert meget nice. Og så får vi også de der... Fancy. Okay. Men ja, vi skal spille i dag. De har lavet lidt ændringer. Lille smule. ikke nogen vanvittige store nogen. Men de har nerfed SMG og MK7 Rifle en lille smule. Og så buffet autoshotgunnen. De har simpelthen increased reload speeden på autoshotgunnen. Hvilket, hvis det går, at det gør den bedre, det gør det jo nok. Men jeg synes bare stadig, mit problem med den, det er, at den skader 40, hver gang man skyder med den. Så det er ikke så meget det med reload. Så det hjælper da på det. Men jeg vil også tage en striker pump, hvis det endelig er. MK7 Rifle har de nerfet sådan, at den gør 1 damage mindre for hver rarity. Og SMG'en har de nerfet sådan, at den gør 2 damage mindre for hver rarity. Altså, det er jo et skridt i den rigtige retning. Jeg havde dog håbet på, at de ville ændre fire raten frem for damage. Fordi damage er ikke et problem. Det var det, man skyder så sindssygt hurtigt, at altså, du er ikke sikker bag en væg eller noget som helst. Altså, du skal have de der metalvæg for ikke at blive ramt af den. Det var lidt problemet. Så, ja. Altså, det er jo... Jeg har sagt, at man skulle nerfes, den er blevet nerfet. Men... Måske stadig ikke. Det er ikke lige, hvad den... Altså... Min første prioritet, måden at skulle nerfes på. Der begynder at blive grønt. Okay, så det cutter af her. Alt med sand. Okay. Det giver faktisk god mening. Selvom herovre, der fortsætter den jo over på anden side af vandet. Nå. Ja, jeg har stadig ikke nogen faste sted at lande. Vi lander bare, og så ser vi. Der var en. Hilo. Det er bare lidt igen lidt ærgerligt, at de ikke lige one-shotter. Men altså. Det var ikke minus. Det kunne have gået rigtig galt. Kommer den næste. Always another one. Hvor gammel er Dylan der? Han har ikke noget liv. Han burde ikke kunne droppe dem. Altså det er det forfærdelige at kigge på, når han er droppet nu. Super. Hvad fuck? Jeg får ved at tabe den fight her. Han døde storm. Super. Jeg ved ikke, hvad han lavede. Men det var lige ved at virke. Har de tilføjet et eller andet delay på de her Spider-Man ting? Det var bare mig, men jeg føler bare... aldrig rigtigt, at de helt virker, som jeg gerne vil have. Shotguns kan også godt bruges. Noteret. Nej, hvor er han heldig! Han har 11 håb! Nej, hvor er han heldig! Hvorfor er han klar for det der? Milaner skulle lige at tage en Spudermand igen, tror jeg. Det var hurtigt, han skal få... Har de ændret det også? Jeg synes, der er en evighed, skal vi få til sin shotgun. Med det her input delay. Det går, at de ændrede det. Så trykker jeg på det. Så vil man skifte form over til en SMG, men jeg trykker på den forkerte knap. Jeg så trykker 1, og det er ikke, fordi jeg holder mit finger forkert. Og så kommer jeg ikke over på... at se det. Men det er egentlig vildt nok, at det her... Det ville jo svare til at have den... Nej, vent lidt. Jo, have en i grå.
før. Det er det samme, som en grå gjorde før. Det er to rarities. Helt crazy. Så hvis man har en guld, så er det samme, som at have sådan en her før. Jeg føler stadig ikke rigtig i. Altså, jeg får stadig shotguns, men jeg føler stadig ikke, at ikke rigtig, der gør så meget med SMG alligevel. Jeg bare var uheldig. Fordi det er jo fire raten, der er problemet, synes jeg. Man kan også faktisk godt sætte spawn raten. Nej, det går vel ikke andre. Jo, måske, jeg ved det ikke. Man kan også sætte spawn raten ned på dem. Jeg ved, altså, er det ikke 90% chance for, at de spawner eller sådan noget? Og det er jo rigtig, rigtig meget. Hvor, fordi det der med folk, de kan bare lande på den, og så er de sikre på at have den. Næsten. Det er, altså, det er meget usandsynligt, at de ikke får. Det er derfor, jeg begynder at gøre det nu. Det er forholdsvis nyt, at jeg sådan rigtig begynder at gøre det meget, fordi, men det er bare strong at have. Skulle sige, vi tager den bare med ro, okay? Det vil han ikke. Okay. Ja, så hvorfor kommer han også der? Åh, men altså, det her spil, det er AIDS. Så det går meget godt i level 100, vil jeg sige. Det er skide godt. Jeg skal ikke have gjort det. Det er sådan noget, det irriterer mig. Jeg har først lige lagt mærke til det nu. Men når den også ser det, så kan jeg ikke lade mig at se det. Og så er jeg nødt til, at jeg skal ind og gøre det hele. Bip, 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 bip. Så ser jeg versing stream, og så kigger man. Jeg ser den der, så går jeg ind i sit logger, så der er bare 100 nogle steder. Og så lukker man streamen, fordi det gider man fandme ikke. det giver en stress. What the fuck? Hvordan? Det er spillet nogle gange, ikke? How? Han kommer der. Hvad dør den engang af? Jeg kommer jo ikke væk her. Hvor flickshot han bare der op og rammer mig? Han ved ikke, at jeg er der. Han vil loot, så jeg gad godt ikke være Spider-Man i arena, for så ville jeg kun spille arena. Men så kan godt være, at det er stadig træls, men de er så også frustrerende. Holy shit. Jeg bruger dem jo selv, men det er fordi, man er nødt til det. Men selv det, altså, jeg kunne ikke gøre noget der. Jeg kunne ikke komme væk, han lige så hurtigt som mig. Jeg har ikke sagt. Jo, jeg kan være, han har det der fucking lort på. Hvad fanden hedder det? Visual sound effects, det er han sikkert. Og så har jeg taget et lille step, og så er det markeret på hans map, eller på hans skærm, og så vidste han, jeg var der omkring. Og så... Ja, I don't know. Det er et andet sted, for jeg er bagfra. Hvor fører den an? Man bliver skudt fra to sider lige pludselig. I don't like it. Ja. Til Iogars laser med SMG'er. Jeg vil gerne spare mine skud jo, men nej. Nå, de her får selvfølgelig nye SMG'er dem. Come on. Jeg har mange ting med shotgun lige nu. Oh. Der kunne jeg ikke lige...
Ja, jeg smed med SMG. Det er ikke så godt. Men jeg vil gerne tilbage. Altså hvad? SMG er very much fixed, yes. Dengang SMG, det var den anden, man stadigvæk. Nej, det er ikke fedt, vel? Helt en high ground retake. Kommer den næste, right? Ved du hvad, vi tager det med. Altså, det er sådan, det skal være, når jeg skal vinde. Det skal være det mest scuff shit nogensinde. På grund af skill-based matchmaking. Så er det sådan noget der, hvor de fighter. Altså, det er jeg nødt til. Fordi hvis jeg fightede, så ville jeg ende med et HP. Og så ville jeg ikke være god nok til at kunne overleve. Altså, ja. Men det er jo det. De havde en SMG-fight. Man kunne høre skuddene. Og når man har en SMG-fight, så overlever man bare ikke med meget HP, fordi man ikke har en shotgun. Og der er mange, der siger, på Twitter blandt andet, at I brokker jer over den her. Hvorfor brokker I så ikke over rapid fire SMG'en, der var førhen? Det er jo fordi, der havde man en pump, der kunne one-shotte. Så man blev straffet, hvis man hopper ind i en boks med sådan en. Det gør man ikke mere, når man har en shotgun, der max, hvis man er rigtig, rigtig heldig, skadet over 180. Det sker ikke. Altså, jeg er skadet over 150 med sådan en shotgun tre gange, tror jeg. Også flere, der har været clean skud, føler jeg. Det kan også godt være, fordi der er noget input delay på den, at den bare er elendig på den måde. Men når man ikke kan one-shot, hvilket også er rart, når man ikke kan. Jeg har ikke noget mod, man ikke kan det. Men så er SMG'er, der skyder så hurtigt, så meget igen væk. Det er bare lidt for OP, vil jeg sige. Lidt meget. Men vi fik et win. Og ved du hvad? Det tager vi med. Det var ikke med mange kills. Det var med hele... Jeg har faktisk ingen idé. 5 kills. Let's go. Ved du hvad? Det tager vi med. Det var dagens win, og nok også månedens, men ja, vi tager det som det kommer. Ja, hvis du vil lide videoen, så må du gerne smide en like. Og jeg må også godt lige skrive, hvad level I er i. I er nok i noget højere level end mig, kunne forestille mig. Men jeg har taget det stille og roligt den her gang. No rush, fordi jeg skal bare nå 200 inden en gang i midt marts. Og der er altså stadigvæk 2 måneder til. Og ja, det skal nok sagtens nås. Så, no worries. Men ja, som sagt, giv en gerne like, hvis du har stor pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag. Og en god weekend også, selvfølgelig. Og søndag. Bye bye.